kvindefolk ryger i totter på hverandre. Og så er det jo, jeg tænker på, om der egentlig overhovedet var nogen dybere morale med det her. Jeg ved sgu ikke. Jeg tror det helt ærligt. Jeg tror bare, det var meningen, vi skulle hygge os en bit. Ja. Og så er det jo, de farer i hovedet af hinanden hele tiden, de der mænd og kvinder. Prøv dog at vise lidt hensyn. Og glem alt om de daglige magtkampe. Vær lidt kærlig og forstående over for hverandre. Og brug alle jer ben noget mere. Også det tredje.